Hej julemand. Hej onkel Rej, din halvnisse. Ho, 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 ho. Juletræet står til pynt, og det gør alle dem, der ser det så glad. Pebernøden gror på et træ, man kan kende på dets pebernødblad. Og hvis man ikke tror på jul og julemand, så er man skør og kører i tosset til det bør. For jeg kender julemanden helt personligt. Han har 2 horn i panden, men det er fortroligt. Men det gør ikke noget, for Santa har forstået, at så længe gaverne de er gode, så er man lige glad. Om Santa har et horn eller 2. Ja, onkel Rej, den er god med dig. Men der findes jo mange slags horn. For eksempel botthorn. Risengrød er julemad, og det er det, de tykke nisser kan lide. Flæskesteg med flæskesvær fra en gris, der boede i en svinesti. Og hvis man ikke tror på jul og julemand, så er man skør og kører i tosset til det bør. For jeg kender julemanden helt personligt. Han har 2 horn i panden, men det er fortroligt. Men det gør ikke noget, for Santa har forstået, at så længe gaverne de er gode, så er man lige glad. Om Santa har et horn eller 2. Ja, onkel Rej, der findes jo også den slags horn, man kan have i side på en gammel halvnisse som dig. For jeg kender julemanden helt personligt. Han har 2 horn i panden, men det er fortroligt. Men det gør ikke noget, for Santa har forstået, at så længe gaverne de er gode, så er man